Hej alle sammen, og velkommen til min nye video. Jeg skal spille Lego City Undercover. Og det her er episode 3. Og jeg har fået en klippemand. Ja, der klipper for mig. Nu skal vi lige se. Altså, sådan, du kan se, jeg sender ham. Altså sådan en video. Altså som det her. Og så er det, at han så skal klippe det. Så jeg kan vise jer alle sammen alt det her flotte spil. Og jeg håber, at I kan lide min video. Jeg håber, at I vil like og subscribe. Ellers, hvis I ikke lige hørte, hvad jeg sagde, jeg håber, at I kan lide min video. Og jeg håber, at I vil like og subscribe. Jeg har ikke en mikrofon. Ja, så jeg er nødt til at snakke lidt højt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Jeg må hellere tage den gribekrogspistol med tilbage til Cherry Tree Hills. Så kan jeg komme op på Lego Citys tv-bygning. Og nogle af mine, nogle af dem, der ser med på mine videoer, det er jo fra min familie, og så en af dem, siger jeg ikke navnet, har sagt, at det er jo bare for det meste det samme. Det er jo, og for grund af mine videoer tager lang tid, det er så jeg ikke behøver at se det samme. Det er bare derfor, det tager så lang tid. Men nu kommer det til at tage mindre tid, for at jeg har en klippemand. Og hvis I ved, hvor mange penge en klippemand vil få, så det kommer an på, hvor meget hvor meget det vil have, og hvor meget han vil betale ham, så der vil høre en klippemand. Jeg er ikke særlig god. Klippemand. Ja, hvis I så den sidste episode der, Jeg må hellere tage den gribekrogspistol med tilbage til Cherry Tree Hills. Så kan jeg komme op på Lego Citys tv-bygning. Men ja, nu ved jeg jo ligesom, at man skal. Det tog mig 3 minutter. Og hvis I tænker, hvorfor kan jeg montere nu? Jeg bruger bare min telefon til at filme. No lie. Så er det ikke højdeskræk eller en anden form. Hvis I ikke hører det, så var det godt, at jeg ikke har højdeskræk. Så er det... bonjour. Jeg er ikke i særlig god form længere. Franske papegøjer. Jeg tror, jeg besvimer. Der har bare været en vej over til denne bygning. Og jeg ved godt, eller jeg tror det ikke, de hørte det. Og ja, det er min fejl. Okay, så fik jeg lige kvalme.
Og hvis I tænker på, at ja, hvor mange penge en YouTuber får, det tror jeg kommer an på, hvor mange subscribers jeg har. Og ja, nu kan jeg... Og ja, hvis I donerer til mig, jeg får ikke penge. Jeg tror ikke engang, I kan donere til mig. Pyt. De møbler var alligevel ret kikset. Ja. Jeg tror, det er det. Ja, det er det. Jeg klipper at tale lidt højt, så I bedre kan høre mig. Hey, så svømmer jeg ned. Okay, gutter, afsted. De 20 knægte får ikke lov til at slippe væk. Hvorfor kaster du det ikke bare? Det var en, så er der kun resten tilbage. Wow, jeg var slet ikke klar over, at jeg var så smidig. Ja. Bare lad som om jeg ikke er her. Og det var 2. Det var nummer 3. Så mangler jeg kun lederen. Det er farligst. Stop! Han bliver nok lidt sværere at fange. Nå. Så lige noget. Vi ses, røver. Held og lykke med at komme herover. Jeg kan se en røver, der står på taget. Han må være bandens leder. Det ser ud til, at han vinker til nogen. Der skal mere til at stoppe mig her. Ja, hvorfor kunne jeg ikke bare holde min mund? Vent. Jeg ser netop nu en betjent svinge sig ind i kampen. Det ser ud til, at denne jagt ender med en anholdelse. Konrad Peters, nyhederne, Kanal K. Det tror jeg ikke, de må i Danmark. Det der er heller ikke sikker. Det der skal man passe på. Hvordan snakker jeg i dag? Det der skal man passe på med. Kom nu, giv nu op. Når jeg er syg, snottet, det er værd det derfor. Og hvis I kan høre mig sådan snakke lidt, altså sådan bare. Det var bare det syge. Hjælp mig, jeg vil ikke dø. Jeg har en hustru og 2 hunde. Kom her, sig hvem du arbejder for. Det er Georg fra Dan Meiner Hansen. Ej, helt ærligt. Jeg kan ikke sige det. Han flår mig i stykker. All right.
snakker kun i telefon med ham. Hvem ved det så? Blanc. Måske Blue. Han er skaffer i Albatros-fængslet. Snak med ham. Men du må ikke lade mig færdig. Du virker velinformeret. Ja, altså, man hører så meget. Det er slut med det nu. Georg Vater Meiner Hansen? Hey, det er sørme længe siden, Dave. Da, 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 da. Og grund til, at der går særlig meget lang tid i mellem videoer, kan jeg ikke huske, hvad jeg har snakket om det. Ja. Du er jo så for parkourløb. Ja, det skal vi lige gøre. Hvis vi kan det, så gør vi det. Jeg er ligeglad. Ja, vi gør det, hvis vi kan. Og kom Keith, han har også lavet sig. Det er sådan også, hvor jeg kan lave det igen, tror jeg. Ja, det er hvordan, så kan man lave. Så når jeg har så fedt spil, så laver jeg sådan noget der, hvor jeg har tre direkte. Så jeg så bliver hjælpet. Og det kan jeg sgu godt. Hey, Chase! Jeg så dig lige i nyhederne på tv. Du så lidt bleg ud. Har du fundet ud af noget? Ja, jeg skal besøge Albatros-fængslet. Ved du, hvordan jeg kommer derover? Det vil inspektøren ikke bryde sig om. Han har lukket sagen om Rex's flugt. Hvad nu, hvis inspektøren ikke fik noget at vide om det? Det ved jeg ikke. Jeg spørger ham lige. Nej, vent. Hør her. Er der en mulighed for at komme derover, uden inspektøren finder ud af det? Okay, der er en måde, det kan gøres. Først skal du ombord på færgen, der ligger til kaj bag ved politistationen. Og så? Og så skal du lade være med at fortælle inspektøren om det. Tak, Frank. Vi ses senere. Okay, held og lykke. Og hvis du snakker med Ellie, så hils hende fra mig. Jeg vil prøve Frank. Og spiller ikke Brawl Stars nu? Jeg gør. Jeg synes, det er et sjovt spil. Jeg siger for, det er overhovedet ikke mig. Overhovedet ikke. Jeg savner hele byen. Savner. Ja. Hey. Har du ikke? Undskyld mig. Nej, jeg... Pas på! Se herfor! Så, nu er jeg her. Lovebeard. Chase McCain. Det er længe siden. Jeg så dig i morges. Det er 6 timer siden. Hvad laver du her? Jeg besluttede mig for at skifte karriere. Jeg er blevet kaptajn på den færge, der fragter 20 knægte og ubrugelige slamper der over til Albatros-fængslet. Skønt. Færgen? Hvor er den? Jeg har sunket den. Du kunne vel ikke bygge mig en ny, kunne du? Altså, Hey, Ellie.
Har vi nogle superklodser liggende bag ved politistationen? Jeg skal genopbygge færgen. Har Frank nu lånt den igen? Overraskende nok nej. Okay, jeg opdaterer lige din scanner igen. Sådan. Nu kan du bruge din kommunikator til at scanne området og finde superklodser i nærheden. Når jeg lægger på, skal du bare berøre datascanner-knappen på din kommunikator og følge instruktionerne. Tak, Ellie. Måske burde jeg blive pirat. Jeg har jo stemmen til det. Åh, Ja, det har vent. Jeg er vist her. Den her. Okay. Jeg vidste, jeg kan huske lidt. Jeg kan huske noget. Nu skal jeg ikke give til... Jeg har ikke noget sjovt at sige. Ikke godt lyve. Hvor er det dårligt i dag. Så ikke sådan, det er dårligt sygt. Det er dårligt til det der. Så jeg starter. Hey. I think you really want to eat this. Ej, det er ligesom at bare sådan nogle sukker. Okay, lidt til videre, så synes jeg. Det bliver noget af det der med byggeklodsen. Jeg kommer nok til at sidde fast her i havnen et stykke tid. Hør, så det. Måske Det var også skulle jeg gå noget i af det. operaren. Jeg vil bare ikke se den om pensam.
har reddet mit skind. Hop ombord, så sætter vi kursen mod Albatross-fængslet. Okay. Man ved aldrig. Måske når vi endda frem. Ja. Jeg tror, når du står og gemmer, det er nok der, og at jeg vil slutte. Det er godt at se, at de tager sikkerheden så alvorligt. Jeg lukker da bare mig selv ind og finder Blue. Det her snakker vi ikke om. Hvorfor kan jeg ikke bare tage det ud af kassen med det samme? Men så vil jamen, starte med at gå op, men at de fleste kan jo godt se, at man kan gå videre. Så. Og jeg vil helst lukke alt. Slagteren lidt ned. Okay, det giver ikke helt mening. Hvorfor skulle slagteren være heroppe? Og jeg vil sgu op her. Jeg går lige over på det her hus. Så dum er han. Eller nej, skulle jeg have det? Nej, så dum er jeg nemlig. Nej, det var rigtig fejl. Ej, jeg ved ikke, hvad det siger.
så dum er jeg ikke. Og nej, jeg er heller ikke dummere. Nej, du skulle bare lige være sikker. Jeg må ikke få den. Altså, jeg kan jo altid komme tilbage, så det var ret dumt. Okay, nu skal du. Ja. Men jeg tror, der er over 5 kapitler. Her nu. Se igen. Hvad så? Go, politimand! Du hører til på politigården, ikke i vores fængselsgård. Det er godt gået, makker. Du kan bruge sproget rigtig fint. Ja, sikkert. Hvis det der er en basketballbane, hvor så er jeres basketball? En flok seriøst nede bøller tog den af os. De er ikke spor flinke. Hvis jeg henter den til jer, lukker I mig så ind? Og se, lover ikke ingenting. Mand, det var en dobbelt negativ. Nu skubber du mig. Han kommer på se igen. Nå, det kan godt fungere. Jeg kan ikke vente så længe. I hører det ikke. Nu skal jeg. Og ja, jeg ved godt, at noget af det her har jeg set før. Jeg er uovervindelig. Du får så mange bank. Er det ikke allerede åndholdt? Indtil videre leger jeg bare med dig. For liv, jeg har lige kastet op ind i bæk. Indtil videre leger jeg bare med dig. Okay, op med næverne. Skal vi slås? Jeg skal Jeg håber, jeg får min gamle celle igen. Så hænger jeg gardiner op. Må
Åh, kom ud. Du fik det! Okay, fair nok. Ind med dig. Hey, er du Blue? Jeg har bedre dage, Seneca. Jeg er Chase. Jeg har hørt, at du kender Rex Fury. Rex Fury? Den mand skylder mig. Du hjalp ham med at flygte. Hvorfor skulle jeg dog det? Rex var min allerbedste kunde, indtil han forsvandt. Han skylder mig for et badekar. Er du klar over, hvor svært det er at smule sådan et ind? Nu vi taler om det. Pas nu på med Haywoods nye bil. Klart, Blue! Hvordan undslap Rex? Ja, det er det, alle spørger sig selv om. Men ingen har adgang til hans celle, så de kan få svaret. Ikke engang politiet. Det lyder sært. Men vi vil begge gerne have Rex herind igen. Så hør lige min idé her. Hent noget udstyr fra skabet i min celle. Så ringer jeg til dig med flere oplysninger end denne her. Det er en croissant. Vi må ikke have telefoner herinde. Telefonen er inde i. Indtast dit nummer. Sådan. Jeg håber, at din plan virker, Blue. Er du fri, mand? Nej, jeg er ikke Freeman. Hans advokater ser måske med. Hvad er der galt, Haywood? Kan du ikke lide din nye bil? Bil? Og nu... Kan jeg gemme det her med... Vores spørgsmål. Vend tilbage til. Har du brug for hjælp? Det har jeg vel. Tror du, at du kan bare ikke lige slippe mig tilbage i deres celler? Den klarer jeg snit. Så. Godt klaret. Kan jeg hjælpe dig med noget, her betjent? Ja, jeg skal tjekke en af fangernes celler. Han hedder Blue. Blue? Han har næsten været her lige så længe som mig. Han giver mig altid nogle af de kager, hans mor bager til ham. De smager lidt mærkeligt. Værsgo, jeg tager en lur. Man skal altid holde sig vågen, så jeg hviler mig altid mindst 4 gange dagligt. Fortryder jeg virkelig de valg, jeg har taget i livet? Og men, ja. Tak for det. Er du kommet derind? Ja. Okay, jeg må skynde mig. Der er vagter i nærheden. Når du har fået fat i udstyret, skal du ind på fængselsinspektørens kontor. Hvad? Det er den eneste vej til Rex's celle. Vent. Shh. Ja,
Det er Blue. Det er ham, der snakker med brød. Tosse. Okay, afsted. Døren er på højre side på anden sal. Og så må vi bare håbe, at fængselsinspektøren ikke er derinde. Okay, jeg viser lige det her nye. Jeg har et kroben, som jeg kan kaste. Det er det, som er Jace McCain røver, Jace McCain politibetjent, Jace McCain civil person. Okay, jeg kan ikke stemme. Ja, tak for det, I og så med til slut i denne video. Håber, at I vil like og subscribe, som jeg tror, jeg sagde i starten, kan I ikke huske. Ja, og vi ses.